altså, jeg sidder og tænker på, jeg synes altså, de fattige er lidt for hårde ved sig selv, ikke? De kunne godt at give sig selv en lille gave i nyerne, hvad ved jeg, en hyggelig middag på Kong Hans, eller en svigtur til Mauritius eller Seychellerne, ikke? Det gør jeg tit, ikke? Det skulle de også til at gøre, i stedet for alt det surmuleri, ikke? De fattige er sgu kedelige, ikke? Jeg kan sgu ikke lide dem, egentlig. Jeg kender ikke nogen fattige, der er søde.